Tag det for mig. Hej. Hej. Det er nede gennem rutsjebane, det her. Det her, det er vores blog. Ja. Og vores rutsjebane. Nu begynder det at gå nedad. Ui. Den her rutsjebane ikke snart. Jeg vil blive lidt svimmel. Nu begynder det snart at gå opad. Nej. Skulle man tro. Come on. Gør det ikke det? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det. Nu skal vi... Nej, jeg skal lige hurtigt prøve noget. Jeg skal lige hurtigt prøve en. Den der. Nej. Det billede af os. Der laver et billede af os. Se, vi ligner den. Jeg tror faktisk ikke engang, vi optager. Jo. Amanda. Prøv at se, det her, det er hvad jeg ser normalt. Uden kontaktlinser. Det ser jeg sådan her. Og Amanda, hun ser sådan her. Uden kontaktlinser. Jeg er en regnbue. Nej, det er jeg. Vi ser sådan en Det er så sjovt, du er lille. Vent lige. Nej. Jo, for jeg ved, hvad vi skal. Sofie, gudinden. Og Amanda, Gud ikke inden. Den her. Det var den. Hallo. Ej, vi lægger også den anden ud, gør vi ikke? Jo. Hey, så mangler vi også lige den her. Sofie Washington og Amanda Washington. Det var sådan set næsten alt, vi havde på denne her gang. Nej, jeg skal lige hurtigt prøve en. Så må du sætte dig til mig. Men du er bare blevet tegnet op i næsebånd. Den her. Det er gardin. Hallo. Tusind tak. Nej, men jeg vil lige prøve den her. Ja, det vil jeg. Wow. Ej, hallo, vi skal gå hen af ved mig. Så kan man bare se min. Prøv at se her. Flot. Jeg så. Du så den. Den der, den er sådan. Den er mega sej. Det er en labyrint. Ja. Den gik forkert. Den der hund er også mega sej. Ja. Den er også mega sej. Og den. Ja. Den der løve. Den der er også mega sej. Ja. Også Det er det der også. Ja. Også den der med brillerne. Overvej det der. Nej, ikke den med brillerne. Den der. Nummerne. Ej. Og en diamant. Ja, fed.
også fyrværkeri. Ja, fedt. Men også... Hvad? Nå, det var bare den der pengeseddel. På alt.